Boligen fejlede ikke noget, men prisen var alt for høj. Det er den erfaring, som 39-årige Christiane Schaumburg-Müller kan tage med sig i sit og hendes 41-årige kæreste Daniel Oksmans firma CD Projects. Parret havde gennem CD Projects købt et rækkehus i kystbyen Taarbæk nord for København med henblik på at gøre det lækkert og score kassen på et salg. De betalte i august 6.750.000 kr. For den 153 kvim. Store bolig med en tilhørende kælder på 46 kvim. I november satte de rækkehuset til salg. Prisen var 10.995.000 kr. I marts blev der skåret en halv million af prisen, som den nu var 10.500.000 kr. Nu er rækkehuset omsider blevet solgt for 9,6 mio. kr., hvilket er 1,4 mio. kr. Under startprisen og 900.000 kr. Mindre end den seneste udbudspris, men dog nok til at det formentlig sikrer Christiane og Daniel en fortjeneste i millionklassen. Thank you.